Den lyder ikke så sund, den der. Vel? Har det noget? Ekstra godt. Hvad er det? Så den larmer. Nå. Så kan jeg sgu da godt forstå, at de larmer. Ja. Det er det, der gør. Ej, men de fleste originale, de larmer også. Der kommer lige en model. Tak, Jan. Den er fed, det der. Det der. Så det Ej, der. det er ikke mig. Er det ikke sandt? Nej. Så se det der ovenover. Så den der. Corvette, den kunne jeg godt lide. Den er også fed, den der. Det er også pænt, den der, faktisk. Ja. Ja. Den er også lille. Ja, den er lidt blæret. De mangler bare sådan nogle hjelme. Larmer for mig. Den var original, den der. Ej, det gør de altså ikke nu. Den er også meget fed. Det siger bare heller ikke noget. Det er sådan en, der bor på landet, mor. Ja. Og hvad... Den er fed. Go away, jeg filmer. Der er de der hjul der. Det var lidt foran, fordi så kan jeg... Jamen, nej. Så kan jeg ikke filme. Så kommer jeg for tæt på. Jeg tror, vi står i sådan en eller anden flue... Der fik vi lige lidt. Der er jo mange af de ting, hvor jeg er forskellige slags, hva'? Ja. Jeg har lige en mere. Ja. Og det er den. Ja, den ligger der. Det troede jeg også. Mor, så du ikke det? Jo. Høgspoil. Kæft, den er lang. Hvor de ikke lov til at rette længe. Ja, så dog, jeg ved ikke. Det tror jeg nu nok. Jeg tror, at han kan. Ja, den er også fed. Prøv at se huset. Ja, men... Farven kan... Den er ikke så langt, det var vandsåret. Ja, du er ikke. Nej. Så. Godt. Det er typisk ikke, der er blade altid. Så kommer den der lidt til hver farver. Så er det okay. Woo! Den er også pæn, altså. Så det er stort. Eller noget til jul. Nej, det er på mange øl. Ja, så kan vi jo stå og se med sammen her, så er vi fri for. Ja, er det her? Er det her, ja. Ja, det er. Okay. Den der. Jamen, det matcher så også. Den har vi ikke set, mor. Nej. Nej, det er den der. Den.
Og den der. Endnu bedre, den der. Det var nok at gøre sammen. Det bruger man til job. Jeg skal først have en bike. Er det nu? Du får en kørekort. Nej, men det kan jeg ikke. Det er ikke noget, min har en kørekort. Nej, men det er det, jeg job, hvor han skal bruge det. Så må han så være mod af bilen. Ja, godt. Det er det ikke. Nej, det er udstilling. Den er fed, den farve der. Ja. Det er også det, jeg får med at gøre med. Jamen, det er det, når jeg skal stå og kigge ind i den. En, der henter brudekar. Nå, fed bil, jeg troede jeg, du mener. Ej, prøv det lige at gøre. Vi har en ordentlig. Ja, det er så flot. Det er jo ikke langt.